alle sammen, og i dag skal jeg lave, hvad har jeg på min iPhone, og min iPhone ser bare sådan her ud. Det er en iPhone 4S i hvid, og mit cover er for glitter, en panda cover, ja. Og når man tænder den, ser det bare sådan her ud, og ja, så er der klok og dato, hvor meget strøm og sådan noget, og så kan man tage foto, men sådan. Og ja, så kan man bare rulle den op. Det er ikke særlig særligt. Og så ser jeg bare sådan her, så skal jeg lige skrive en kode. Og sådan, først når man kommer ind, ser det sådan her. Og der har jeg beskeder. Der har jeg beskeder, og det er sådan en besked, jeg lige har fået. Og så har jeg kalender, hvor man bare kan skrive, hvad man sådan. Og hver. Som er i København, er der 4 grader. Meget spændende. Og ur. Hvad tæller du ned til? Det var i går, da vi skulle tælle ned til, at hvor længe vi kunne være op, men det er jo så blevet til 13 timer. Og så er der lige FaceTime, hvor jeg lige har snakket med min kusine. Sjovt, ikke også? Og påmindelser og gamecenter. Bare sådan gamecenter. Et center, hvor man kan game, og iTunes Store, så man kan få musik, købe musik ind til sin musik-app-agtigt. Og installeringer og musik og kort. Så kan jeg finde vej. Og videoer, der har jeg sådan ikke noget særligt. Noter. Ja, du får sig. Nej. Ja, og så har jeg fotos, som jeg ikke lige går ind i. Og sådan en baggrund-app, hvor man kan få alle mulige baggrunde. Og så hernede har jeg Safari, telefon og App Store og kamera. Skal jeg lige til. Og så har jeg min musik her, sådan funny ringetoner og musik. Forbudt, det er bare sådan noget, hvis der er nogen, der skal spille. Har jeg Jackpack og Movio og Daddy Longlegs og Fat No More og sådan Emo Dive. Sådan Twitter og Flippergram, Skype, Instagram og Snapchat. Det tror jeg, havde en til. Nej. Så har jeg spil. Alle mulige tjovspil ting. Så har jeg TV'en, X-Factor og DRTV, Viaplay og TV3 Play. Og YouTube og Camtro, eller hvad. Og så er der bare økonomi her, hvor jeg har bladkiosk og værdige papirer og pasbog eller sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af at udtale. Og så har jeg memoer, kompas og lommeregner, som I nok ved hvad. Og ekstra, det er sms-smiley, så jeg har sms på min telefon. Find iPhone, mail, kontakter og sådan UR. Redder sådan skatter sådan nogle koder, og her har jeg, ja, og det ser bare sådan noget, og så min baggrund er noget, hvad så, og 2014 på, så det var alt for den her video. Der står 2015. Det var alt for den her video, og jeg håber, I kunne lide den, og ja, vi ses bare i mig eller min næste video. Hej!